Godmorgen venner, nu skal vi til at ud. Jeg er kørt over af tog, jeg er så smadret i dag. Men nu skal vi ud og hæppe på Simone. Og efter alt det mad i går, min mave den er så fuld. Så jeg skal tage lidt havregryn med dig ud, den passer ikke den til. Og så jeg har 80 gram havregryn her. 100% jeg enten kan finde mig en bar derude, eller noget proteinpulver. Og så har jeg lige noget af mors hjemmelavet ristede mysli med noget tranebærhonning. Jeg kommer ikke rigtig til at tænke på, hvad det er, jeg putter i min krop i dag. Men jeg er ikke særlig sulten endnu, så vi kan sgu lige så godt lige holde styr på det. Nå, fik spist mig noget chokolade og noget lakrids i går aftes, så det var super godt. Nu skal vi ud og hæppe på Simone, som går på kl. 8. Og Jakob, som går på senere. Jeg ved ikke, hvornår han skal på. Men jeg kunne se på Instagram, at han er ved at kappe op. Han stod med, hvad hedder det, hindbærsnitter her fra morgenen af. Så. Nå. Så vi skal ud og se, hvad de har at byde på ude på messen derude. Det bliver super spændende. Jeg fik ikke tilbragt så meget tid derude i går, fordi jeg bare var backstage hele dagen. Så det er det, vi skal ud og gøre nu. Skal vi komme afsted, mor? Det skal vi. Så er vi på vej. Kæft, det bliver en god dag. Jeg kan ikke beskrive, hvor træt jeg var i morges. Men efter to gode kopper kaffe, så er der sgu liv i drengen igen. Det bliver en fed dag, kan jeg mærke. Kæft, jeg glæder mig til at ses i morgen. Lige til hårdt. Kæft og formen. Den røde løber, den er lagt ud. Tak for det, mor. Rigtig, rigtig god dag. Tak, vi ses. Du vil give en update på, hvordan... Ja, helt sikkert. Ja. Woo! Vi ses, mor. Hej. Tak. Så er vi ankommet hen og ses i morgen. Klokken er lidt i 8. Og jeg går ud fra, at der er et eller andet åbningshøj. Og hun er jo nok ikke på lige spot oven. Så må hun ikke... Jeg må ikke, vi når det hele. Kæft, jeg glæder mig til at se hende. Så jeg var så smadret, da min mor vækkede mig. Det var helt vildt. Jeg følte bare, at jeg var blevet kørt over af to. Så er drengene samlet. Peter og Lasse. Og vi har fået mad, og vi har fået søvn. Nu er jeg klar til at komme ind og råbe og skrige af Simone. Simone, hun skal stille op i Athletic Fitness, så hun skal også performe på scenen. Det bliver så spændende at se. Kom så, Simone! Hvad så, Simone? Er du okay? Ja, jeg ved det lidt. Det var fucking godt gået, det var. Det var fucking godt gået. Hvornår skal du på scenen igen? Finalen er kl. 15. Nå, er du bare direkte videre i finalen? Ja, kl. 15. Okay, stærkt. Er du klar, Jacob? Stærkt. Stille og roligt, Jacob. Det er fucking nice, det der, Jacob. Det er fucking crazy, man. Der er sådan slanger, der løber ned ad armene. Nå, hun begynder at komme lidt på benet, kan vi ikke få, kan vi ikke lige få en pose her? Ja. Og så en, prøv at se en most muscular. En most muscular. Så meget tryk igennem. Hæft, mand, du er vild, Jacob. Boom. Damn. Vi tager lige billeder, så poser jeg lige på stålet. Så backstage her anden dagen.
Gå derude. Pede B. Vi bliver nødt til at gå lidt over til siden, fordi der er så mange bare bryster herude, at vi skal ikke have nogen med på, kamera. Tak for helvede. Peter er lige begyndt på YouTuber, og det er fucking fedt. Han er i gang med... Han sidder her, mand. Vi er allerede bros. Ja, romance. Peter, han er i gang med en serie, der hedder Stretch 17, som er lidt ligesom udfordringen. Ja. Og vi kommer helt sikkert til at lave et eller andet sammen. Så hvis I ikke ved, hvem Peter er endnu, så tjek ham ud. Linket til hans kanal er nede i biografen. Okay, nede i retsbiografen. Ja. Peter Benson. Ingen mellemrum. Bare derudad. Klik på linket. Første link i beskrivelsen nede der. Og I skal nok se en masse fedt herfra. Helt sikkert, mand. Tak, bro. Tillykke med tredjepladsen, kom. Ja, tak. Det var bedre, men jeg kunne præstere mit første år, så man har fremtiden foran sig ham her. Kom i orden. Tak for det, bro. Ses. Okay. Hej. Hårdarbejdende piger. Kæft, mand. Sindssygt stand, de har fået sat op her. Var det en hård dag i går? Ja, lidt. Vi kører, fordi i dag bliver værre. Hvad? I dag bliver værre. Jeg var run på i går. Jeg kan godt huske, at jeg var herude, hvor der bare var tonsvis af mennesker. Og i dag kommer der endnu flere. Det er tredages event. I dag er der, i går i dag var der newcomers, og i morgen lørdag er der Danish Open, som er en anden konkurrence, som jeg egentlig havde kvalificeret mig til, men jeg havde ikke rigtig lyst til det. Så. Faktisk så står vi bare lige nu og spiser os tykke i vafler og proteinbar. Det her, det er min absolut yndlingsproteinbar. Den er så fucking god. Og ellers står de smukke mennesker bare og laver vafler til os. Ej, man. Den er bare. Ligesom skumbanan. Proteinbar og vafler er simpelthen ikke nok til drengene her. Vi bliver simpelthen nødt til at ud og få noget ordentlig mad. Jeg har heller ikke fået morgenmad endnu, faktisk. Ja, morgenmad, det er proteinbar. Ja, og vafler. Ja, vafler og proteinbar. Men det er simpelthen... Jeg var så mæt efter i går. Og hold kæft, hvor jeg bare begyndt at snakke som en for Anders. Det er dejligt. Det er forfærdeligt. Hey. Det er fedt. Og nu skal vi ud og se, om vi ikke kan finde et eller andet lækkert. I Herning. Det er planen lige nu, i hvert fald. Yeah. Let's get it. Vi er kommet ind til Herning Midtby, og normalt så plejer konkurrencen faktisk foregå herinde i Kongresscenteret. Må det være. Det står der her. Og de to andre gutter her, de siger, at det er noget værre pis. Det er meget bedre derude, hvor vi er nu i Messecenteret. Så der er kommet en del subscriber op på YouTube, fra YouTube på, hvad jeg siger. Der er kommet en del op til mig på messen, som har fulgt med i udfordringen. Og tusind tak, fordi jeg har givet at følge med, og tusind tak, fordi I gad at tage fat i mig og snakke med mig. Det er super hyggeligt at hilse på jer. Så endelig, hvis I nogensinde ser mig. Der var en rigtig, rigtig sød pige, som var helt led ved at tage min tid. Og selvfølgelig vil jeg tage mig tid til at snakke med jer. Det skal I slet ikke tvivle på. Så vi går herind i midtbyen i shorts og t-shirts. Og hvor lækkert er det ikke lige. Hey, the burger. Skal vi ikke have det? Man er i form, og man kan spise burger. Hvad der end der passer ind, det er fedt. Jeg elsker det. Tak for det. Så det blev pizza. Det blev ikke bare hvilken som helst pizza. Det blev Papas pizza. Det er muligt. Byens bedste. Så ja, jeg ved ikke. Jo, jeg fik lidt pizza i går, men det var ikke noget vanvittigt. Husk jeg ordentlig pizza. Det var nemlig købepizza. Er det Papa? Er du Papa? Papa er der bag. Han er der anden bag. Så det må sådan ikke det der. Så vi ser, hvad vi skal have. Vi starter i hvert fald ud med en kæmpe stor Pepsi Max. Vi fik heller ikke nogen sødemidler 2 dage op til.
bare for en sikkerheds skyld. Det er sygt, bare sulten ihjel. Det er fedt. Så er der mad. Jeg har en pepperoni pizza med oksekød, champignon. Der er noget hallenbak derovre. Okay, den ser også sindssyg ud, Lasse. Og så har vi en durum her. Første pizza i... Hvad? Siger du, taler durum? Jamen, jeg bryder mig sgu ikke så meget om durum. Det gør jeg ikke. Men jeg har sådan en ordentlig pizza her. Så nu skal vi satanemme bare nyde den her. Kæft, det bliver godt. Jeg ved, jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst fik en pizza. Jo, det kan jeg. Det var i januar, tror jeg. Så det bliver lækkert. Hvis der er nogen, der bliver vanige efter sådan en stor pizza, så er det eddermame med Lasse. Peter og jeg, vi sidder bare og kigger på hans flod og pisse med sundt over det, ikke også? Hold da kæft, man. Prøv lige at se de lår der, bare. Og hans arme især, de er fucking vanige. Jeg ved ikke, om I kan se. De er virkelig vanige. Nu er vi tilbage til Messecenter, ja. Lidt forvirret. Og ja, nu skal vi ind og være sammen med de andre og hygge os, ja. Der kan I satme se, hold nu kæft, mand. Prøv lige at vise os din mave også. Har du mave? Er der apps? Ja, der er også lidt her. Vanig. Ja, ja. Åh, der. Hold nu kæft, vi kan, mand. Helt randomly, så møder vi lige fire piger her, der kommer op og siger, at de ser YouTube-kanalen. Mega fedt, som jeg lige har sagt til jer, så må I meget gerne komme op og sige til. Noget, der er endnu mere awesome, det var, at de fire piger, de kendte ikke hinanden, før de kom herud. Udover, at de havde aftalt, at de skulle mødes via Instagram. Og jeg synes, det er fucking nice, den måde, at man kan møde hinanden over sociale medier osv. Derudover, så har vi en ny YouTuber der. Skal du lige hurtigt have et shout-out? Jeg hedder Katrine Abson. YouTube. Bare søg på det, så kender jeg mig. Stærkt. Smut over, hvis I skal se noget vlogs fra en pige. Og hvis det her ikke er feminin nok, så, så kan I bare smutte derover. Og så har vi min kammerat Daniel her, som jeg konkurrerer mod. Kommer på fjerdepladsen, og han treater mig well her. På et lidt blandt selv, det. Daniel har Instagram. Han har en sindssyg transformation. Gå over og følg ham. Hans Instagram står her på skærmen nu. Virkelig et follow værd. Og især fordi han kommer med slik. Klokken er ved at være 4 stykker eller sådan noget nu. 5 faktisk. Og Simone har lige været på, hun fik en 4. plads. Og hun er simpelthen så fucking sej. Med det samme, at hun får 4. pladsen, så står hun bare ude bagved og ønsker de andre tillykke. Og bare er så overskudsagtig. Hun er så sej. Lige nu skal vi vente ind til en 6-ish stykker, hvor vi skal ud og spise med teamet. Så Peter og jeg, vi sidder bare og soler os, får nogle cykelrytter med t-shirt på. Drikker en masse vand. Jeg bliver hund i maven af de snacks, jeg har gået og spist i dag. Simpelthen for meget, alle de vafler. Peter og jeg bliver rimelig hurtigt enige om, at de der vafler der, hvis man kommer til at stå for tæt på dem, så kommer man til at spise dem. Og hvis man kommer til at spise dem, så kommer man til at have ondt i maven. Har du ikke været ondt i maven, Peter? Ja. Åh ja. Det bliver godt at komme ud og spise og slappe af, så hjem i seng. Right? Skal du træne dag? Det bliver godt. Ja, ikke? Guns. 4. plads til hende her. Kæft, du er så fucking sej. Tak. Hvordan har du det? Jeg er glad. Tilfreds. Det er godt. Nu er Team Rent Fitness på vej ud for at finde noget at spise. Og vi skal bare lige ud og slappe lidt af, hygge, nyde det sidste tid her. Ja. Yeah. Efter konkurrencen. Og nyde hinandens selskab. Snakke lidt om hele forløbet. Vi skal bare hygge. Yes. Vi skal god mad. Nu skal vi ind på Bones, tror jeg. Ja. Bones! Vi har spist så meget bar og salat, eller hvad hedder det? Bar salat. Jeg kun ikke bare salat. Salat bar. Prøv lige at høre nogle atleter, så skal vi ud og spise. Ja, jeg skal bare køre salat. Ej. Kan man det eneste, der gider at spise usund, det er coach. Ja. Jeg skal også. Så nu er vi på Bones, se om vi ikke kan få en salatbar eller noget herinde. Så fik vi spist, og vi fik grinet, og Team Workout Shop er her også. Og vi har haft et fucking sjov med ham her. Okay. Han har fået masser af kaps. Ja. Jeg har så ondt i min mave. Jeg tror, mere salt. Bare mere salt. Jeg tror,
seriøst, jeg har lavet en 10.000 kalorier channels, ja, det er kanal og udfordring i én. Jeg har lavet på de to dage her. Jeg har så meget luft i maven lige nu. Tusind tak, fordi I så med i den her episode. Vi ses i næste video. Så ondt i min mave. Helvede, Jacob. Vi har tørlagt bones for sweet potatoes. Og jeg tror, der er overlæst på alle to nu her, når vi skal hjem. Ja. Det trods for, at vi kun er to mand. Ja. Så. Men altså, den her alto her, den kørte. Hvis det lugter, så er det mig. Hvad er det? Den her alto, den kørte. Peter, Daniel og dig i. Det er sgu ned. Ja, max speed 108 km i timen. Ja. Ja. Lige nu kan den nok kun klare 90, tænker jeg. Noget af den stil. Ja. Hold nu. Men se nu den der, det er fandme en head turn og sådan en alto. Hey. Se hvor de kigger alle sammen. Ja. Altoen. Dejlig maskine. Meget dejlig maskine. Dejligt stykke maskineri. Og her drejer du bare, selvom den er rød. Ja. Jeg glemte min taske inde på Bones. Jeg blev nødt til at gå tilbage. Jeg kunne mærke, at det var godt at få gået lidt. Jeg har allerede meget mindre luft i maven, faktisk. Jeg tror, det bliver godt bare for sovet igennem i aften. Ja. Man er så smadret. Det skulle være en hård weekend, men det har sgu lige været fedt. Det har været mega fedt. Jakob, han stillede op i CBB Bodybuilding, right? Ja. Plus 180. Plus 180. Og det er ikke kilo, det er højde. Plus 180 kilo. Ja, plus 180 kilo, det er nogle store drenge. Det er nogle store drenge. Så. Okay. Nu snakker så Randers. Snakker jeg Randers? Ja, det er helt vildt. Og det værste er, at det har smittet af på mig. Ja, det er dejligt. Jeg kan bare mærke, at nogle gange snakker jeg ligesom dig, ikke? Det er forfærdeligt. Ligesom dig og Lasse, ikke? Det er godt nok fedt hele aftens forestilling i dag, eller? Ja. Og klokken den er 21.30 næsten, og vi er på vej ud til hytten, eller det der værelse, eller hvad fanden det er, vi har lejet. Sexshoppen. Ja, så skal vi lige have pakket sammen, og så går turen sgu hjem over, så er det weekend. Det bliver dejligt. Mhm. Kæft min mave. Det er bare ikke helt galt. Ja. Jamen det er bare, om jeg kunne ikke, når der først er chokolade, så kan jeg bare ikke stoppe med at spise. Altså jeg elsker chokolade, og jeg elsker burger og pommes frites, og det var det jeg fik ind på Bones. Og det er bare sådan, det gjorde også ondt i min mave med de der sweet potato fries der, og det chili mayo. Så jeg tror et eller andet sted, det ved jeg med, at man ikke har fået det i så lang tid, og så kan man bare ikke styre det. Så smager det bare så godt, man bliver bare blevet med at spise. Ja. Men jeg tror også, man bliver meget hurtigt træt af det. Altså jeg ved ikke hvad din plan den er, men min plan den er sådan umiddelbart, at altså, selvfølgelig skal jeg stadigvæk spise med hovedet, så ja, det er dumt at spise med røven. Nej, men jeg tænker mere på, at skal til at bare fyre ind en masse nu her, fordi at jeg kan tillade mig det, og jeg ikke har noget, jeg skal, og det er jo ligesom, præcis. Det er ligesom meget været en del af det, der har været mit mål med det. Ja. Nu her, det er det der med at finde den der livsstil, hvor man kan sige, at man har det godt, og præcis. Stadigvæk, at man kan få lov til at spise nogle lækre ting en gang imellem, men det måske behøves ikke at være hver dag. Det skal ikke blive bare en rigtig vej. Ved du ikke, om vi kører en rigtig vej? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg tror, jeg skal lige få en lige efter adressen her. Helvede, du er dum! Ej, jeg tror, vi kommer op på den rigtige vej nu. Hvad satan, mand, jeg er jo... Det gør vi også. Du er... Vi kommer op på den rigtige vej. Du er altså en verdensmand uden lige. Ja, vi har boksen derinde. Ja. Så... Jeg tror, jeg er ved at være lige så træt som dig. Ja, ja. Jeg er sindssygt meget. Ja. Hvad med dig? Har du tænkt dig egentlig at fortsætte med de der... YouTube? Ja. Vlogging? Ja, helt sikkert. Jeg elsker det. Jeg synes, det er mega sjovt. Jeg synes også, det er ret sjovt at følge med i, faktisk. Ja. Så... Jeg ved ikke, om det bliver... Det bliver nok ikke tre videoer om ugen. Jeg hænger meget af, hvad... Jeg lige har en
andre ting at se til. Hvis jeg har meget skole, så er der ikke lige så meget tid til at lave videoer. Hvis jeg ikke har så meget at lave, så er der tid til flere videoer. Så jeg tror, det kører sådan lidt op og ned, hvor mange videoer der kommer. Altså jeg vil sige her, nu her, mens vi har kørt diætfasen, så har det jo været sådan mere eller mindre fast, at så hver gang der kommer en ny video, så bruger jeg lige de der 20 minutter, eller hvor lang tid det nu varer, ja, på at stå og se den, mens jeg dyrker min cardio. Ja. Så. Det er også, jeg har sagt mig også for at se meget YouTube, mens under diæten på grund af min cardio. Og prøv at tænke på dem for 10 år siden, som var på diæt og alt det her. Altså prøv at tænke på, hvor nemt vi har det. Vi har Spotify, vi har Netflix, vi har YouTube. Altså vi har så mange muligheder for at dræbe den her halve til hele time cardio hver dag, som vi alligevel ville have brugt på at se på Netflix eller whatever, på sofaen. Så yes, jeg føler mig simpelthen så privilegeret, hver gang jeg hiver telefonen frem og begynder at se YouTube op i cross-trainer. Nu i hvert fald for mit vedkommende, jeg har brugt rigtig meget tid på at se en masse film omkring, altså de lidt mere kendte bodybuildere. Ja. Hvad hedder det? Lili Prada og Lee Priest og alle dem der. Altså de der kendte, der har stillet op til Olympia og Arnold Classic og alle de ting der. Hvor der er faktisk rigtig mange af dem, der laver videoer angående med posering. Mm. Og så har jeg stået og studeret det. Ja. Så ligesom om jeg har fået nogle gode fif og... Så jeg har da lige 100 år, der har fået noget ud af det, så det har bare været lidt så fedt. Ja. Så. Det er også, hvis det er sådan, for eksempel hvis, som du også selv sagde, at det var meget grænseoverskridende, det her med at posere, og det var noget, du er helt ny til, og så videre, så er det fedt, at man kan bruge sin tid på at studere. Det er kæft, man, jeg sidder bare en sur opstød efter det andet, vi er så fucking mæt. Hold kæft, mand. Puha. Det værste er alle de proteinbarer, jeg har spist. Proteinbarer? Ja, proteinvafler. Det er det, der har fucket min mave op. Jeg har spist to proteinbarer i dag. Det er det, der har fucket min mave op. Hvis jeg er sikker på, at hvis jeg ikke har spist alle de vafler og proteinbarer der, så havde jeg haft det rigtig fint. Nu spørger jeg bare så, hvor mange gram fiber tror du har fået i dag, kontra hvad du normalt plejer at få? Pas. Jeg tror bare... Halvdelen? Ja. Måske? Jeg ved det sgu ikke. Jeg tror faktisk ikke, jeg har fået så mange fiber. Jeg ved det ikke. Jeg har så meget væske i mine ben, og jeg kan bare mærke, at når jeg går, at der bare ligger sådan en pude af væske under mine fødder. Det er fandme sjovt. Jeg tror faktisk, at jeg kan mærke lige nu. Ja, det er sådan ligesom, når man er ude at flyve. Dengang jeg havde været i Kina, ja, og den lange flyvetur der, gjorde mine ankler, de var dobbelt så store. Ja, det var fuldstændig vanvittigt, og der var det også bare som at gå i sådan nogle røde sokker nærmest. Det var fucking mærkeligt. Kæft, vi grinede så meget inde på den skide Bones-restaurant, der jeg fik. Jeg så ondt i maven, og det gik op i mit bryst, og det var helt vildt, mand. Kæft! Vi har fandme haft en sjov weekend, det har vi sgu. Ja, det var klasse. Jeg ved, det var fedt, fordi teamet, vi har været 5 gutter, det er med coachen, og så har vi været 1 gutinde. Og vi har bare hygget os og lært hinanden bedre at kende, og alle de ting her, i stedet for at man har en coach, og så er man sådan mere bare coachen og en selv, og så er det bare det. Og så er der en masse andre på et eller andet team, man slet ikke kender. Her kender vi virkelig hinanden, og det har været super, super fedt. Altså jeg synes, det har været super fedt. Også bare de der indledende ting, vi har lavet sammen med posering. Ja, ja, lige præcis. Ligesom at vi står sammen. Ja. Jeg tror, at det sammenhold der, det må jeg nok ærlig nok. Jeg tror, det mangler på mange af de andre teams. Altså selvfølgelig giver de credit til hinanden for, at de gør det godt. Mm. Men det gør man jo altså uanset hvad. Ja, ja. De giver skulderklap og siger, du stod sgu godt i dag, makker. Eller, men her er det bare på en anden plan, fordi vi kender hinanden på forhånd. Og ikke bare har haft et forløb med en coach, som har været den samme. Mm. Hvad er din plan nu? Vil du stadig fortsætte med Daniel, eller? Jeg tror, at jeg vil tage en måneds
reverse diet med Daniel, hvis han er på den. Bare for at gøre det ordentligt. Ikke få formen for meget op. Så holde den sådan rimelig lean her i din off-season. Ja. Yeah. Bare begynde at køre efter sommer, og så begynde at køre mere og mere på stille og ordentligt. Ja, det er lige præcis. Ja. Og så, som jeg har sagt, så hvis mit knæ kan holde til det, og jeg finder det sjovt, så kunne jeg godt tænke mig at løbe et halvmarathon. Ja. Bare fordi nu har man lavet så meget cardio, og jeg gider ikke lave cardio, hvis der ikke er et mål med det, tror jeg. Og hvis jeg så har et halvmarathon eller noget, nu har jeg snakket om det mange gange, og jeg vil gerne løbe det ved halvmarathon her, så jeg bliver nok nødt til det, men det er bare sjovt lige at skifte målene op og så videre. Prøve noget helt andet. Men igen, jeg har det bare, mit knæ har det så dårligt, altså, jeg har ikke, når jeg løber længere ture. Jeg tror, de sidste 10 år, altså, der har jeg ikke, hvis jeg løbet 5 km, så dagen efter, så er mine ben bliver noget helt færdigt. Ja. Jeg kan slet ikke holde sig. Jo, men det vender man sig hurtigt til, hvis det er muskler med. Nej, men det er på grund af knæene. Okay. Jeg får en masse væske i knæene, når jeg løber. Okay. Så. Men jeg tror måske, det er blevet bedre. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg forestiller mig, at jeg har fået trænet en del af de der muskulatur op, der sidder omkring knæet. Ja. Så jeg måske er blevet lidt stærkere. Ja. Men der er også lidt... Ja, der stinker tan. Det kan godt ske. Du stinker tan lige pludselig. Jeg ved det sgu ikke. Hvad kæft. Nu er vi sgu snart keep back. Kæft, vi har kørt. Der er også meget forskel på, når man skal løbe. For eksempel, nu ved jeg ikke, du har ikke været så tung i din off-season, eller inden du startede startede udfordringen. Nej, 81. Altså kontra mig, da jeg startede sidste år, der, altså i september måned sidste år, vejede jeg 103 kilo. Okay. Så jeg kørt stille og roligt nedad, på grund af, at der var lige en periode, hvor jeg skulle flytte, og havde ikke så meget tid til træning. Så tænkte jeg, så kunne jeg godt bare begynde at køre ned sådan så småt. Ja. Så jeg vejede i starten af januar måned, der lå jeg på 97 kilo eller sådan noget. Okay. Og jamen, jeg havde så indvejningsvægt på knap 80. Ja. Den anden dag, så... Men til gengæld så har jeg også nyt godt af at have Daniel. Mhm. Jeg har fået en rigtig masse kvalitetsmasse på det. Ja. Så står også godt. God arm. Ja. God veins inde på brystet og det hele. Så får man sygt ud i most muscular. Og altså, hvis man sammenligner de to billeder der. Ja. Fra dag 1, hvor jeg sådan ligesom startede samarbejde med Daniel, og så nu her til den anden dag. Det var i mandags, jeg tog de sidste billeder. Mm-hmm. Inden at vi skulle til konkurrence. Ja. Der kan man bare se, hvor meget min form den har rykket sig på stort set alt. Ja. Altså, kun, og det er faktisk til trods for, at jeg vejer mindre nu, end jeg gjorde dengang. Så det er jo... Det er fedt. Det er jo helt ekstremt. Så er vi sgu fremme. Så er vi sgu fremme ved The Drip. Det var sgu en hyggelig lille snak, vi fik taget her. Ja, så er det bare med at få pakket nogle tasker, og så komme videre. Vi kommer videre. Åh, min mave. Åh, vi ses. Vi ses. Vi ses.